Du har sikkert prøvet på din Minecraft-verden, hvor du skulle til at enchante noget, for eksempel et diamantsværd, og du så ikke har nok levels. Men jeg vil simpelthen i dag vise en starter XP farm, hvor du ikke skal bruge andet end en masse cobblestone og nogle hoppers og nogle chests. Men lad os bare komme i gang med dagens video. Hej med jer og velkommen til dagens video. I dagens video så skal jeg simpelthen vise jer, hvordan man laver en XP farm, som I så her i introen. Og andet, der er ikke så meget du skal bruge andet end 12 stacks cobblestone og en masse trapdoors og slabs og chests og hoppers og vandspande. Ellers så er der ikke så meget du skal bruge. Til at starte med, så skal du bare sætte hoppersne, sådan at de alle sammen går ind mod den samme blok eller chest eller hvad du nu vil sige. Og så skal de gøre sådan her til sidst, fordi at så kan du sætte den ind til en chest her. Og du skal gøre sådan cirka som jeg har gjort her. Og så kan du have det en chest, og så kan du bare fortsætte det, hvis du nu skal have rigtig meget loot og alt sådan noget. Så det du skal gøre, det er at du så skal sætte en trapdoor her, og så bare bygge nogle blocks udenom. Og så sætte nogle slabs, og så nogle flere blocks. Og efter det, at du har gjort det her, så skal du bygge 20 blocks op af. Bare med cobblestone, eller hvad for en blok du nu har, du kan bruge med at bygge op af. Nu når du har gjort det, så skal du, hvad du har, bygge 8 blocks ud fra hver af de her kanter. Og det får du en lille timelapse af mig, der gør her. Og nu så skal du bare putte sådan nogle vægge og sådan noget her bagpå ved alle de her sådan ting, der buler ud af. Okay, så nu så skal du tage alle dine 9 vandspande, gå over i hver af de her ting, der buler ud, og så bare sætte vand ud i kanterne. Og så burde det gerne se sådan her ud, og hvis det ikke, så burde du lige tjekke tilbage i videoen, om du har gjort alt rigtigt indtil videre. Men så efter det, så skal du sætte trapdoors på siden, som jeg har gjort lige her. Som du kan se på den her halvdel, så har jeg sat de her cobblestone ting. Og det er en rigtig vigtig part, fordi det er der, hvor zombierne og alt sådan noget, som for eksempel spiders og creepers, de skal spawne. Så når du har lavet din platform, som du kan se her, så skal du simpelthen begynde på at ja, fylde alle kanterne ud, så det bliver sådan 4 blocks opad. Så hvis du har fyldt alle stepne frem korrekt, så burde dit sted heroppe se sådan her ud. Og nu skal du sådan set bare have lagt tag på. Okay, dit sted burde gerne se sådan her ud, bare uden lysene. Og så hvis du fjerner alle lysene, så burde det gerne tage, det vil nok tage lidt tid til at starte med, men så burde der gerne komme nogle zombier og alt sådan noget, og så vil de gå hen ad trapdoorsene og så gerne ryge herned. Så I kan lige få et klip af mig, der sidder og farmer. Tak fordi I så med i dagens video, og hvis du gerne vil se mere af sådan nogle her videoer fra kanalen, så må du meget gerne like og subscribe. Det sætter jeg rigtig stor pris på. Og ja, så lad os bare ses i næste video. Noget jeg glemte at sige i videoen, det var at det ikke rigtig var sådan en XP farm du skal bruge i lang tid. Det er mere sådan en starter XP farm, inden at du kommer i end. Fordi derinde der kan du lave en meget mere effektiv farm, som jeg også har lavet en video på. Hej hej!